er nok automatisk, det kommer op. Ja, ja, ja. Gå herhen. Hvordan du går rundt med din mand, det er så fucking dårligt. Jeg vil lade jer en bane. Jeg har valgt en bane. Er I sindssygt? Bare gør klar. Gør klar, gør klar. Det er fordi min muskler er til mellem rum og sådan. Kuku, chill, chill. Kuku, chill, kuku, chill, chill, kuku, chill, chill. Oh, limbo, limbo, kuku, chill, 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 kuku. Se hvad den ligger. Kuku, chill, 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 kuku. Oh, oh, kom nu med. Så kom. Hvad skal vi? Vi skal bare trykke space. Kan du gå op og trappe det sådan her? Er de her også? Hvad er det så fast gang? Kuku, jeg fandt dig, jeg fandt dig. Kom nu, kom nu. Ips, kom lad os starte den. Bare tryk space, så kommer du ind i tavlen med det samme. Så tryk jeg klar. Det der, det var fucking grineren, mand.